Det største legitimitetsproblem, vi har i dag, efter min mening, det er, at vi skal forsvare og forklare, hvordan at visse medlemsstater simpelthen, undskyld mit udtryk, pisser os op og ned af ryggen, samtidig med at de hæver kæmpe beløb. Freedom of thinking is under threat now in Hungary. Immediately apply interim measures to prevent further repression to protect the Polish people. EU ikke er bygget til lande, der går i en forkert retning og bliver illiberale. Og vi ved ikke, altså vi har ikke redskaberne til at løse det. Europakommissionen har her i efteråret 2020 offentliggjort sin første rapport nogensinde om retsstatssituationen i hele Europa. Hvad kan man bruge sådan en rapport til? Altså, vi laver jo en del af de her rapporter. Vi laver det også på det sociale og økonomiske område. Mm. Og vi kan jo bruge det til at pege lidt fingre af de andre lande. Så det kan man godt vælge at grine af, det gør vi også. Men jeg må så også bare konstatere, at hvis vi for eksempel kigger på den naming and shaming, altså det der med at udskamme forskellige nationer, det er jo faktisk et af de mest effektive instrumenter overhovedet, hvis man vil have en ændring af adfærd. Det gælder altså også stater. Hvor at det der med at true med domstolen for eksempel, og så mødes vi om 4 år, så får vi en eller anden afgørelse, ingen kan huske på det tidspunkt. Jeg tror mere på det, som foregår lige nu, nemlig at vi tror med at smække pengekassen i, altså i forbindelse med budgettet. Det tror jeg virker, fordi der er noget af de der typer, som Orbán og Kaczynski og andre, de forstår, så er det, hvis man lukker for pengekassen. Og så tror jeg for mig at se også, det handler om, at alle regeringsledere vil jo hellere vælge eller vægte det økonomiske samarbejde frem for menneskerettighederne eller de sociale rettigheder i EU, så at der jo stadig for mig at se er et højreorienteret EU, som jo også bare gør, at for eksempel Mette Frederiksen ikke sætter hårdt mod hårdt på Ungarn, men i højere grad går op i, hvor mange penge Danmark skal betale til EU-systemet, og hvor mange penge vi kan få ud af det. Kaldte du lige Mette Frederiksen højreorienteret der, Kjær? Når man sådan på EU-niveau. På den skala, ja.